Wiener Joghurt. Ja. Ich sehe jetzt hier eine Baumeisterin. Ja. Was? Das sehe ich ja. Jeg kan nok se, at du har en gedetrøje på. Ja! Buttermilk. Ja. Yeah. Hvor kan man få den henne, Lasse? På internettet. Cool! Du kan da også lige skaffe de rigtige ting. Det er når jeg skal passe skød til tøren, den kan jeg. Ja, det er gedetrøjen. Så ved de, nu kommer Lasse for at passe os, har jeg den på. Kommer der en til, skal se. Han er sjov, fordi han har en gedetrøje på. Han er næsten syg. Han er jo med. Brug selv. Hvad? Jo, Jan, det var godt, Lasse kom, så sker der ingenting. Jeg vil gå derind. Ja. Det var da på tidlig fint, Lasse. Hvad? Jeg synes ikke, den er så fint. Det gør de små derhenne også. Se, for de kravler rundt på folk. Fy! De er vant til at kravle rundt på Lasse. Er kamelen en dreng eller en pige? Hvad siger du? Er kamelen en dreng eller en pige? Eller kamelen? Kamelen? Det er vist en pige. Der er ingen drenge herude over nok. Ja. Og han er stykker i sig, så han kan ingen kide få. Der er også nogle drenge, der er. Det er. Hvor er de søde, de kysser. Ja, jeg kender hende. De kysser. En kamel. Ja. Det er ikke og Miro er ikke så fange. Vi har en skubbetur, så er det sidste stop. Ja. Det er en, der skød. Hvem var det, Miro? Nej, det var godt. Ja, det er Miro. Ja, det var godt. Ja. Ja, hun holder øje med, når man skal opsætte. Der er lidt for mange mennesker, sådan, så skal man lige her. Dag. Ja, det tror jeg. Et skarn.
Dem du snakkede om der, altså det er dem og den anden. Du kommer og sagde, at nu er de fremme, de planter der undulaterne så godt kan lide. Men det er de grønne, du mener, ikke også? Ja, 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 okay, så, ja. Det var fordi, jeg synes, du sagde, at blomsten var kommet op også. Nej, ja. Ej, okay, så det er bare... De der gule, og så er stenen så sej, den er næsten umulig at gå over. Man skal have sådan en rask tag. Ja. Så bladene kan de også godt lide? Ja, ja, og det er faktisk oprindelige blade, man siger, de skal have. Men så snart der er blomster på, så gider de ikke af bladene, så er det blomsterne. Ja, ja. De er tålige med det. De får en ordentlig omgang i dag, så. Ja. Jeg plejer at gå lidt ned over, og så træde dem ned for at få nogen, hvor de går lidt og pisse på. Ja. Og se den lille mus. Ja. Det er lidt meget roligt, ikke? Det er situationen, vil jeg sige. Så er det noget langt ud af benen. Ja. Jamen, du er også en lille. Ja. Er en lille, og så får sådan en stor ansvar. Nej, det er den skønneste hund. Altså, de andre gider ud. De er godt stakket den lille der. Sådan. Ja. Så tænker jeg, så kan de andre komme på græs, men så kældte hun jo dernede. Så var hun så utilfreds. Ja, ja, ja. Så lukker han ud, og så tænker han, hun følger nok med mig, når jeg, hvis jeg bærer kidet for hende. Men det gjorde hun trygt. Der. Så gik der jo noget tid, og den kaldte bare ikke på hende. Så lå den bare der i høbunken helt alene lang tid. Men jeg stod lige og ventede, jeg tænkte, at den må selv kalde på hende.
Okay.